Du er Lars. Ja. Hende der er meget på det. Ja. Hun er sådan set egentlig... Hun er egentlig rimelig lækker. Ja, det er hun. En god ven, jeg har, der havde min svigerfar. Ja. Han sagde altid, at ham Bøje, han var sådan noget af en heldig gut. En lykkens Pamphilius. For han havde nemlig Majbrit, som var så lækker, Og så dejlig. så skøn og smuk. Og blød. Som en pølse. Der er nogle gange, som de kommer over for kaffe, så håber man, at Bøje ikke er hjemme. Ja. Fordi man bliver nemlig serviceret på mange forskellige måder og med Majbrit. Ja. Jeg har også nøgle. Har du også nøgle? Har du nøgle? Ja. Jeg har nøgle, når Bøje ikke er hjemme. Ja, jeg ikke. Vil du låne min nøgle? Ja. Det må du godt. Men Majbrit, hun har sådan, at når jeg står herude og banker på, Så er det fordi den er kommet op at stå. så beder jeg om, at du åbner et vindue til. Fordi det er lige bare det jeg vil. Jeg kysser dig kun på din... Det må du ikke sige. Nej, det må jeg ikke. Jeg var glemt snak. Fordi Bøje han fatter ikke en ski. Når mig Britt og mig vi dyrker onani. Ej, det er grimt snak. Det sagde jeg ikke. Det sagde jeg ikke. Ham der Bøje. Ja. Når han nu kommer hjem til mig, Britt, efter hun har været inde på apoteket, tror du, hun har nogle små sager med? Ja, det tror jeg hun har. Og han kan godt lide at pille. Ja. Det er god medicin. Det er god medicin. Det er god recept på det der lækkerne. Det er det. Det er der ingen tvivl om. Bøje han har mig Britt på recept. Recept, Majbrit. Ja. Majbrit, jeg tænker nogle gange, at den der, jeg har hørt om den der robot, du har inde på apoteket der. Kan den enten hente piller, hva'? Den var god, Jan. Den var god. Den var rigtig god. Den kan pille og hente piller. Tillykke med fødselsdagen. Majbrit, du er så dejlig, så lækker og smækker. Og sprød. Au! Sprød. Og tillykke til Bøje. Fordi han har dig. Ja, der tillykke med Bøje. Fordi han har dig. Og tager dig. Missekæft. Med en pølse. Pølse.